Velkommen til Intimsalen her i Musikkens Hus, der i dag er lavet om til hele Aalborgs Balletteater. Og balletlærer Helio Pucaro har brugt lang tid på at udtænke en egnet koreografi. Og vores balletakkompagnør Marlene Rosfeldt har arbejdet i Herlevis agenterne. Balletelever har arbejdet frivilligt på at huske og udføre deres stemme og bevægelser. Så i dag bliver samlet til den forestilling, vi nu skal opleve sammen. Rigtig god fornøjelse.